Hej, jeg hedder Søren Krag. Jeg skal fortælle dig, hvad Hello Copenhagen 2011 det går ud på. På Hello Copenhagen 2011, der kan du finde ca. 30 messeudstillere, som vil vise dig alt, hvad der er nyt inden for mobile håndsæt, altså mobiltelefoner. Så producenterne vil du simpelthen kunne gå hen og møde. De kan fortælle og vise dig, hvad der sker i år 2011 på den front. Der er selvfølgelig også besøg af beslægtede brancher, sådan at du kan se, hvad der sker inden for Bluetooth headset generelt, GPS, operativsystemer, mobile marketing og PC'er. Så du kan altså få et godt indblik i apps til for eksempel iPhone og Android mobiltelefoner med flere. Det er også her, at du kan få hands-on med det nyeste inden for mobile payment. Alt i alt så er der altså et rigtig godt forum at komme til, hvis du er IT-beslutningstager eller arbejder i mobilbranchen og skal tage beslutninger omkring indkøb, salg, implementering og markedsføring. Så vi håber i hvert fald at se dig her på Hello Copenhagen 2011 den 24. marts på Hotel Hilton i København. Når messen den er overstået omkring kl. 17, jamen, så har vi også et social event, hvor vi starter med noget launch, hvor man kan mingle med hinanden, lære hinanden at kende, skabe nye forretningsforbindelser og kontakter. Og afslutningsvis så vil der være gala-middag, også på Hotel Hilton, hvor vi forhåbentlig hygger og udveksler idéer og tanker og bliver underholdt. Så Hello Copenhagen er kort sagt Danmarks nye forum for mobilbranchen og den nært beslægtede IT-branche. Så beslutningstagere, kom her og tag de rigtige beslutninger omkring jeres mobilitet i år 2011, og producenter og operatører og MVNO'er med videre, kom her og se, hvad der er at tilbyde, blive inspireret til at gøre det rigtige i de næste års tid. Og alle jer, der arbejder med marketing på bureausiden og pressesiden osv., jamen oplev de nye apps, se hvad der er muligt, oplev teknologi og få en dialog op at køre. Så alt i alt, så ligger verden egentlig for vores fødder, når det handler om mobilitet i Danmark i år. Jeg håber at se jer på Hello Copenhagen 2011 på Hilton den 24. marts.